skal bare lige hurtigt sige i starten, Jonas, det her det er et program. Det er et program, hvor man skal tale helt højt, før man kan høre. Men YouTube, jeg skal nok sige, hvad det er, han siger. Og jeg får lige til Research Pack. Wow, i tekstur. Når bandet med er det, er 3D. Specs. Ja, jeg får Wahoo. Nej, det er en blandet texture pack med specs og Wahoo texture. Og YouTube, jeg vil gøre lige noget skærm, men det er den der. Så nu, da man downloader den, så ser du fucking ind på en ting. Så ser det ind. Okay, vi har faktisk bare skaffet det her over i det der tempel der. Ja, YouTube. Som I kan se, så har vi allerede fået en god start. Jeg laver lige hurtigt et skilt. Så ja, jeg tænker. Ja, jeg laver lige lidt. Det her, det bliver med tools. Det her bliver med core. Jonas, kender du godt den danske prison? Hvad? Kender du godt den danske prison? Ja. Hvilken rang er du inde på den? Oh. Jeg spiller inde på den, og jeg er awesome, og jeg er i K. Og YouTube, vi kommer måske ikke til at filme inde på den. Vi kommer måske kun til at filme Let's Play i dag. Wow, jeg har lige fået 24-3 TP Jonas lige. Okay, så vi ved godt, vi snyder lidt, men det er bare lige, det er bare lige hurtigt. Og på grund af, at vi er iskolde, så. Vi kan lige hurtigt lave et hurtigt lille hus. Skal vi ikke gøre det der, hvor vi var fra? Jo, bare. Wow, skal du tilbage mig? Okay. Okay, YouTube, jeg har noget til, vi kan bygge her. Bare lige smidt. Vi skal bygge ind, så det bliver nat. Se her, så er YouTube. Ja, og vi begge to, vi har en fashion. Det er den her. Nu skal bare lige hurtigt bygge et lille hus, YouTube. Så bare lige sådan en hurtig bar, altså bare lige bare et lille hurtigt hus. Hallo, jeg miner så hurtigt med min, hvad hedder det, eller lige så hurtigt med min stone axe, nej stone spade, så det bliver helt til glowstone. Det lyder mærkeligt. Men det er det. Det er pisse. Ja, jeg ved ikke, hvordan det skete. What the fuck? Hallo, jeg brugte min stone spade. Og så bliver det kraftedeme til glowstone. What the fuck? What the fuck? Okay, der var alt, hvad hedder det? Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal filme. Jeg skal lave kun spille Minecraft på min kanal. I kan skrive i på min kanal i YouTube, hvad jeg skal spille, så kan jeg prøve at spille det. Men det kan ikke være sådan Garry's Mod eller Five Nights at Freddy's eller sådan noget, der koster penge. Det er bare sådan noget, der skal være helt gratis, jeg bare kan begynde. Ligesom det der Legend of Legends, det kan jeg bare begynde.
Ja, det er fuldstændig gratis. World of Warcraft. Ja, det er fuldstændig gratis, så det der. Jeg tror, ja, det er det, jeg kan måske at købe. Men måske, det er ikke sikkert, at jeg må købe Fraps. Hey Jonas, prøv at kigge, prøv at se. Der er selvfølgelig en smuk på så. Se, der kom glowstone, der kom glowstone. Prøv at se, der kom glowstone. Jeg har bare en normal jern. Nej, ikke jern. Jeg hedder stone. Du skal højre klik, og så skal du bare blive ved sådan her. Nu er der allerede kål, se. YouTube, sidste gang jeg lavede en video sammen med Axel og Simon, som du kender, der fandt vi kun diamonds. Vi fandt kun diamonds i Let's Play. Nej, ikke andet. Vi havde iron, vi fandt bare næsten ikke noget. Vi fandt næsten ikke noget en anden dia. Jeg havde bare sådan super syg hoved. Glowstone der også over. Puh, for helvede. Wow. Eller skal det så ikke også være blocks? Skal det så ikke bare hellere være blocks? Jo, jeg har også lavet noget med plants. Ja, det vil jeg ikke bruge der. Det vil jeg da for mig. Hey, Jonas, jeg prøver lige hurtigt at dig op der, og så fjerner for faction, og så dræber dig, fordi så kan du få mit head. Nej, så kan jeg få dit head. Så kan jeg sætte det her. Nej, så kan jeg sætte det på sådan en, nej, vi deler jo, så behøver jeg ikke. Så lige det. Til en C-blocks. T-blocks. Ja. Jeg er helt vildt meget dirt, og det skal jeg også bare ind i, hvad hedder det, over. Nej, ikke over, hvad hedder det? Ja. Ja, det havde jeg. Jeg gør sgu bare sådan her. Stop til stack. Headshot. Prøv at se, tidligere i dag, der var jeg i level 0, og prøv at se, jeg er allerede i level 5.000. Kings of Skullo. Hvad hedder det? Kom
skole. Så bare tage mit kål. Ja, jeg har 8. Det var, at jeg skulle lave en gang om lidt. Skulle lave en dør. Uden dør. Lave to i dag. Good. Ej, jeg lavede en stor fejl, det er slet ikke det der, der skulle ligge derinde. Ej, det var ikke det der. Det var jo ikke over. Ja, det er glad. Jeg tror i år, der ligger vi bare alt muligt random. Jamen, nej, bare overs. Ja, god idé. Så slår jeg lige hurtigt en dobbelt chest med, hvad hedder det? Nej, Eichnops. Ja, YouTube, som I kan se, så lige om lidt, så videoen slutter mig bare et kvarter. Okay, hvis den her video kan ramme, måske 2 likes, 1 like, 1 like for den, nej. Hvis den her video kan ramme 5 like, så laver jeg en ny video, og det bliver med facecam for mig. Ej, det gør det. Ej, jeg har lavet facecam, der skide sgu af. Ja, YouTube, det er 5 likes for den her video, og hvis der måske stopper jeg på YouTube med den her kanal, jeg synes bare ikke, min video er for mange afspil med YouTube, så ja, hvis den her video får 50 visninger, eller 100, så fortsætter jeg på YouTube, og hvis den får 1000, så laver jeg en chance med en anden. En challenge med chili og ost imens, og det bliver måske sådan en gammel Ole, så det bliver fandme sjovt, det her. Så tak til YouTube.